Kom nu. Så er du inde i fjernsynet. Det er sjovt. I take it to the candy shop. Wanna lick the lollipop. Oh, hej. Hvad hedder det? Igen på farten. Du tænker, hvad sker der? Christian, du kører jo hele tiden bil. Og det kan man faktisk også sige at gøre. Vi er lige nu, mig og dig, på vej til Kolding. Nærmere bekendt, eller betegnet, Lumo-studiet. Der har du været før. Dengang var det med Eskild. Det er ikke ham, vi skal ned til i dag. Vi skal ned til en af de andre, som er fælles om det her Lumo-studie. Vi skal nemlig ned til Lasse Lagoni. Og Lasse kender jeg faktisk ikke særlig godt. Men han virker som en cool dude. Og grunden til, at jeg skal ned til ham, det er fordi, jeg skal køre med ham til Sjælland. Og hvor på Sjælland kan jeg faktisk ikke huske, hvor vi skal være. Men vi skal over og besøge noget, der hedder Creative Group. Som har en hjemmeside og bestyrer noget fotorelateret, som hedder FotoTV Live. Og der er jeg blevet en blogger, sidder og skriver lidt. Det er en meget hyggelig community, lidt fotonørdet, og der skriver jeg lidt om løst og fast på deres blogside. De er flyttet i nye lokaler, så derfor holder de reception. Og der skal Lasse over, og så tænkte jeg, det kunne også være meget sjovt at få sat ansigt på nogle af de mennesker, jeg hjælper med det. Plus, at den kære Kjeld, som er hovedmanden bag Full for Life TV, har fået en Canon 7D Mark II hjem. Og for jer fotonørder, så ved I, at Canon 7D Mark II er jo det nye kamera fra Canon. Har lige lanceret sindssygt sports action kamera spejlerflex minded, som skulle være rigtig rigtig fedt, så det kunne jeg jo godt tænke mig lige at få lov til at kigge lidt på og lige tage et par billeder med, så det er også det vi skal. Så nu er jeg lige uden for Aarhus. Jeg har lidt travlt, jeg er selvfølgelig lidt for sent på dem, men sætter kursen mod Lagoni. Fuck, hvor gad jeg godt at have et navn. Prøv at tænke på at hedde noget med L, dobbelt L. Lasse Lagoni. La. Godt. Vi klipper, og så er det måske næste gang vi ses i Kolding. Det er film. Jeg laver det der vlog. Kan du ikke huske, at jeg fortalte om det? Du var faktisk også med sidste gang. Kan du huske det? Var det nede i studiet? Ja. Det er du ikke meget for, Pian Herfor. Jeg kan godt lidt huske det. Ah, men du er på YouTube. Jeg er på YouTube. Hvis man går ind og søger, så kan man faktisk finde det fantastiske. Jeg er faktisk optrædende i mange forskellige videoer på YouTube. Er du det? Og vi må ellers lukke igen, ellers så kommer koder efter. Hvorfor? Fordi jeg skal høre, når du laver Arnold. Hvordan føler du inden i dig selv nu, når du skal til at lave Arnold Schwarzenegger? Ja, det er fint. Tilpas sådan noget? Fuldstændig. Okay. Afslappet. Fedt. Det glæder jeg mig til.
What do you want me to say? Come on! Ask me a bunch of questions. Sig det der med helikopteren. Get to the chopper! Nej, det er det. Det er meget irriterende, hvis der er skuddet, ja. Og så har den rykket over på noget forkert. Ja, ja. Okay. Det er faktisk pisse irriterende. Det er på ringen til koncerten. Ja. Og man har fældet fast ud af bagefter. Ja, det er faktisk. Så skal man jo klare det med en klat kontaktlinje. Så skal du bare være sikker på, at den aldrig skal flyttes med. Ja, ja. Ej, det er måske lidt uholdbart. Det kan godt være, at det går helt langt. Altså, man kan jo for eksempel bare sætte den på manuel. Ja, den er dejlig. Den siger jo ikke noget. Prøv lige at sætte lidt krabben af. Prøv lige at sætte krabben af. Så er jeg kommet hjem i hytten igen og være. Har lige fået startet op i computeren. Og vil lige sidde og hygge mig lidt med det og se lidt fjernsyn. Det er jo egentlig fredag, men jeg tænker ikke rigtig, at jeg gider andet. Det var en lang køretur, og man kan sige, det var en lidt dumt. Fordi vi sad i en bil længere, altså transporttiden var længere end den reelle tid, vi var over at hilse på Kjell & Company over i Creative Group. Men igen, jeg synes, det er fedt at komme over lige at få sat ansigt på de der mennesker, som man arbejder under. Jeg laver de her blogindlæg for Foto TV Live. Så der synes jeg bare, det var fedt lige at få sat ansigt på og få sagt, her er jeg, det er mig, som skriver de her blogindlæg og får hilst på. Du ved, en talsmand for Kodak, eller hvad hedder sludervrøvel, Olympus. En talsmand for Canon og en Nikon-mand, og du ved, det var sgu meget fedt lige at møde nogle af dem. Men ja, ellers så skal der ikke ske så meget. Jeg tror, at det bare skal være afslapning den her fredag her. Jeg håber også, du hygger dig. I hvert fald, så må du gerne lige smide en kommentar, hvis du kunne lide videoen, hvis du har et eller andet. Du vil knytte. Jeg bliver så glad, når jeg læser kommentarer. Tak for de andre kommentarer omkring min iPhone 6 dilemma. Lige nu, der tænker jeg, at jeg godt kunne tænke mig en iPhone 6 Plus, faktisk. Det er sådan lidt det, valget er på nu. Men ja, som sagt, jeg er rigtig, rigtig glad for kommentarerne. Og jeg er også glad for, hvis du lige liker videoen, eller disliker den, hvis du ikke kan lide den selvfølgelig. Indtil vi ses igen, så må du holde dig lækker.